Part 2. Spiller vi med befrier? Ja. Spiller vi med køleskab? Spiller vi med køleskab? Altså, jeg Spiller jeg rigtig køleskab? det er lidt mærkeligt med befrier, når man spiller 2 døde. De havde 2 døde, og de havde ikke. Ja, ud af 2. Spiller kun med 2 døde. Kom så, Vilas. Men kejlen er også væk. Hvor er kejlen henne? Nå, den har Viggo. Ja, Viggo er kejl nummer 1. Hvor man gerne gør sådan, Vilas, han hvor man kender gerne ikke gør det. sådan her, bruger sin fod som en bat. Så når ham Vilas et orange kaster, så må du løbe det. Hej. En død. YouTube. Så gælder det om, at de skal kaste bolden hjem til mig. Jeg glæder mig til at kaste, det bliver rigtig sjovt. For jeg kan godt finde at kaste. Hvor godt. Hey, kan vi godt bare sige den her stopper? Nej, der er bare... Jo, det er fint nok, det er fint nok. Jamen, så bare gør det på det hjørne der, det er lige meget. Yes, sådan der. Sådan der. Ikke lidt mere. Ikke lidt mere. Jo. Det gør jeg. Det gør jeg. Stop. Her er YouTube. Yes. Dylan! Ja, stop der. Kom til mig. Jeg var i hop. De havde ikke nogen døde. Nå, så har vi ingen nu, fordi han kom ind. Nej, fordi jeg hoppede. Jeg var i hop. Det var jeg egentlig. Hvem var død inde? Det var jeg da, Aske. Jeg var egentlig i hop. Ham der. Jeg var egentlig i hop Død derovre. Aske. Vi har en død. Nej, vi har 0, for han lader lige en befrier. Aske var ikke inde, og du nåede ind, ikke også? Eller Aske var inde, eller hvad siger I? Nej, jeg var inde. Han nåede det ikke. Okay. Men Så har vi en død. Nej, vi har ikke nogen døde. Fordi jeg lavede en befrier. Jeg har lige lavet en hul. Var du ikke bag ved Aske? Jo. Men hvis Aske ikke nåede det, så nåede du det jo heller ikke. Hvad mener du? Det var derovre, hvor jeg ikke Nå, det var nåede det. derovre. Og jeg Nå. Okay, I har en død. De har en død. Slut. Dommeren har sagt. Vi har 0 døde, har vi? Ja, okay. Hvad lavede han på frier? Ha! Løb! Jeg kaster. Han har en god kaster. Jo, et lille kast. Nu. Ikke så chancen at løbe videre. Jo, lav nogle frier. Vi har ikke brug for befrier. Vi har to liv lige nu. Stop! Er det din telefon? Ja. Filmer du os? Ja. Hallo, til YouTube. Til YouTube? Jeg har ikke sagt ja til det. Jeg har en. Her. Men nu er den fest. Cover. Nej, vi har ikke taget det. Stop. Jeg har prøvet at kaste bare. Det var til kejlen.
Michael. Han kaster så stop. Ja, jeg løber. Hvis du kaster, så løber jeg. Nej! Hvad? Hvordan er vi to døde? Har vi ikke kun én død? Nej, jeg døde der. Og så lavede han befrier. Pyt. Ja. Nej. Jeg stopper. Oh my god. Fuck mere. Nej, vi starter jo 102 meter. Okay. Stop. Sikkerhedsafstand. Ude. Den er ude, Malte. Lige min legendariske skud. Ja, kig. Hvis jeg laver et legendarisk skud i går, så skal I kraftedeme subscribe. Der er en video, jeg har over 300 visninger på, og jeg har ikke engang subscribet. Jeg har kun liket. I skal... Du skal subscribe. Ja. Stop. Du skal skyde. Eller kaste. Kom. Alfred. Nå, vi vil prøve at låne tilbage til Lille. Okay. Stop. Det er et legendarisk skud, så skal hvis ham der går, ham der Vilas, der står i den der trøje går. Hvis han kaster den længere ned ad banen af, så skal I subscribe og like. Ikke også? Hvor gør det? Ja! Hallo, han er ikke løbet. Stop. Er I klar? Jeg er bare lige står her. Nej, vi lader det, fordi han leger med den. Tegner der. Nå, ja, det Ja. Stop. Er der nogen, der er klar? Altså, jeg er klar. Er der ikke en eller anden, der stopper? Vilas! Jeg kaster lige om lidt. Vi har lige mistet en. Jeg tror, Julie er solgt den. Hvem? Husk at lege det. Jeg kaster nu. Hvem er på vores hold? Altså, undskyld mig, men Hjemme med den grønne kjole. der er... Kan du ikke se bolden? Nej. Alfred, dig. Ham der drengen, der er i orange og mig. Okay. Ja tak, en død. Kom igen. En død. Ellers for kast. Hvad? Det må du ikke. Det må du ikke. Det må du ikke. Ja! Ja. Hvad med griber på jer? Er du dig, Lille? Ej. Nu har vi 0 døde. Jeg kom til at sige, at man godt må kaste, og så er jeg nu. Nu har vi 0 døde. Okay, er I klar? Vi har 0 døde. Så, Vi har 0 døde. gå klar. Nej. 0. Jeg er befriet. Ja. Jeg er befriet. Ja, han lavede. Jeg lavede en løber hele vejen rundt. Hold, så har vi 0 død nu. Ja. Vi kaster også før. Men du ikke skyde? Jo, vi skal skyde til bolden. Vi kan sige, at hvis man ikke rammer den tredje gang, så kan man kaste på det fjerde. Okay. Tæl bare med Michael-gang. Så skal vi lige, Asger, have lige afstand, ikke også? Asger, du ser lidt dum ud.
Det er sgu lige meget. Øj, en gang til. Giv den en på Sænkedusen. Jeg løb videre.